i Ezekiel 47. Og som vi snakker om, Ezekiel han får den åbenbaring af Gud omkring den tredje tempel. Og profetisk set, så talte han om det tilstand, eller vores tilstand, som det bliver, efter vi har oplevet frelsen af Jesus Kristus, og blevet døbt med en hellig ånd. Og vi er i gang. Jeg skal lige afslutte nogle ting med den anden vers, og så prøver vi at gå i gang med den tredje vers. Og ideen er, at vi når det med hensyn til målesnoren, og anklerne, og knæene, og hofterne, og svømme. Og det er der, hvor vi runder af. Okay? Så han, vers 1, han førte mig tilbage til templet. Til templets døre, der væltede vand ud under templets tærskel mod øst. For templet vendte mod øst, og vandet løb ned mod syd, langs med templet, syd for alteret. Og så førte han mig ud igennem nordporten udenfor, førte han mig rundt til østporten, og der rislede vandet frem for syden. Så vi så kommer i gang med at se det her som den proces, fordi når Gud han stiller ham foran døren, så er det en mulighed, det er en indgang til noget nyt i vores liv. Der er fremgang, det har noget med vores indstilling med livet at gøre. Og han står foran døren, og så begynder vand at løbe ud under templets tærskel. Tærskel, det er det forløb, som det er at gå igennem en proces med Jesus. Når Jesus arbejder med os, når den hellige ånd arbejder med os, så tager han det os igennem et forløb, en udvikling. Og det grundlæggende, det har med, at Gud vil stille os over for noget, som vi skal acceptere eller afvise. Okay? Gud han stiller dig over for noget, og han siger, her er en mulighed, her er en dør, her er en indgang. Men der er ikke nogen tvang i Guds rige. Vi siger ja, vi accepterer det, eller nogle gange, så desværre er der nogen, som vil afvise det. Men i hvert fald, vi har altid valget. Det har noget i den proces, når Gud tager fat i os, i en proces, han tager fat i vores sprog, det vi taler om, eller hvordan vi taler. Om vi er negativt indstillet eller positivt indstillet. Hvordan er det, vi taler om livet omkring os? De situationer, som vi står midt i. Og det er ikke forstået på den måde, at jeg står i en forfærdelig situation, og nu skal jeg bare tale positivt, fordi det er det, jeg har hørt. Det er slet ikke det, Gud siger. Gud siger bare, erkend situationen der, hvor du er, men samtidig erkende, at jeg er din Gud, og jeg er større end alt andet. Og den måde, du taler på, det sprog, du bruger, udtryk, som du kommer med i dit liv, det har stor betydning. Dem, som har fået den hellige ånd og taler i tunger, det er her, hvor vi bruger den gave til at lade Gud udvikle os. Og nogle gange, så ved vi ikke, hvad vi skal sige, eller måske er vi frustreret, så kan vi så bede i tunger, og så sætte ord på det på den måde, at komme videre. Det, som vi også går igennem, det er, at når Gud arbejder med os i sådan en situation, en udvikling i noget, så er vi også nødt til at sætte nogle grænser. Vi er nødt til at finde ud af, hvor er det område går. Hvad inkluderer det? Hvad er det, Gud vil? At vi bliver inden for, hvad Gud vil i vores liv, og vi holder os til det. Vi går ikke ud over ind i noget andet, men vi holder os inden for de områder, som Gud har givet os. Og den fjerde del af dørens tærskel, det er, at det giver os en sidste ende. Det vil give os noget, som vi holder fast ved. Og det er sådan, det er med processer i livet. Om det er, hvis du forestiller dig, at man er gået igennem man har oplevet noget, der var sårligt, og man er ked af det. Du går igennem de samme faser, de samme udvikling, det samme konklusion, og så til sidst, så har du noget, som du tager fat i, og du holder fast ved.
Det Gud vil, at vi er opmærksom på, det er, at vi har muligheden igennem hver eneste proces, vi går igennem i livet, at komme frem til at lade ham gøre noget i vort liv. At lade ham vende det til vores fordel. Lad ham føre os igennem og give os noget at holde fast ved. Så talte vi lidt om, at i den proces, i den mulighed, vi står overfor, så kommer der noget frem. Der kommer vand. Der kommer en mulighed for at blive styrket og forfrisket. Der kommer en mulighed for at opleve noget stort, fordi det væltede ud med vand. Det var stor mængde. Det er mere end nok, når Gud arbejder med os. Men det kræver jo, at vi underordner os. At vi indordner os ind under, hvad Gud vil i vort liv. At hvad Guds ord siger. Vi retter vort liv ind efter, hvad han vil med os. Og så er vi kommet dertil, hvor vi er i Østen. At vi begynder at lovprise. Vi begynder at tilbede. Ophøje Gud. Og vi opgiver al modstand over for det, han vil i vort liv. Vi bøjer os for, hvad han vil. Det giver os en ny retning. Nu er vi vendt mod øst. Det giver os en ny retning, et nyt overblik i livet. Og vi begynder så at bevæge os og blive styrket. Fordi det er der, hvor Jesus begynder at gøre os stærkere. Vi bøjer os for ham. Fordi vi er nede i den del af verset, hvor vandet løber ned mod søden. Ved siden af alteret. Og det er der, og det er først der, hvor Gud tager fat i det område i vort liv, hvor vi har oplevet smerte, hvor vi har oplevet at blive såret, vi har oplevet modgang, vi har oplevet uretfærdighed, hvad det nu er, der hvor vi har spørgsmål i livet, der hvor vi kæmper, det er der, hvor Jesus møder os. Og det er derfor, det er meget vigtigt for os at forstå, hvordan er det, de processer fungerer i Guds rige. Fordi, som vi har været inde på flere gange, det er så mange gange, at vi prøver at hoppe ind midt i et proces, og vi kan ikke forstå, hvorfor vi ikke hører noget fra Gud, at vi kan ikke komme videre, og hvorfor er det så hårdt og tungt, og sådan noget. Og mange gange er det bare et spørgsmål om at gå tilbage og sige, okay, lad mig lige indstille mit liv igen. Lad mig lige tage det forfra, og lad mig gå igennem de her forskellige ting, for at komme frem der, hvor Jesus Kristus og hans magt begynder at møde mig, der hvor jeg har smerte, hvor jeg er blevet såret, eller hvad det nu er. Når vi kommer igennem det, så er det der, hvor vi er i Nordporten. Det er der, hvor Guds løfter i Guds ord begynder at træde til. Det er interessant, hvis man tænker over det, at det er en proces, som Gud siger. Han siger til os, ved du hvad, hvis du vil have, at Guds, mine løfter skal gælde i dit liv, så er du også nødt til at have den mod til at gøre op med de smerte og de spørgsmål og den forvirring af, hvad det nu er, der er i livet. Og det vil Gud gerne gøre. Igen, så Gud vil, at vi oplever lægedom, at vi oplever helbredelse i vort liv. Det er det, der står vigtigste for Gud i henhold til os. Og så begynder løfterne og velsignelse at træde i kraft. Og igennem løfterne, så begynder vi at bevæge os væk fra det gamle tilstand og ind i noget nyt. Vi begynder at vende om og få en ny retning. Og der oplever Guds velsignelse, som han hælder ned over os, som flyder ned over os fra himlen. Og det giver os en ny identitet. Okay, og den nye identitet, den er grundet i sydsiden, at Jesus Kristus er min styrke. Amen. Så det er der, hvor vi er i processen. Så det vil sige, at vi har haft øst, og vi har haft syd, og vi har haft nord. Men hvor er vesten hen? Hvor er vesten hen? Den der blæser væk. Er den væk? Med Helligåndens kraft. Er der flere bud? Hvor er vesten hen?
Er der nogen ting på det? Er der nogen stille spørgsmål? Synes det er underligt, at han taler om øst, syd og nord, og ikke vest? Er der nogen, der har tænkt på det? Godt til. Jeg tror, det er der. Og jeg fortæller, hvorfor. Der står i den første vers, der væltede vand ud under templets tær, i mod øst. Okay? Så Jesus, det for, vi forstår manden i det her, som Jesus Kristus. Han fører os rundt foran templet i begyndelsen af processen. Okay? Han stiller os foran døren, og vandet kommer ud af templet mod øst. Er vi enige i det? Hvis den er på vej mod øst, hvor er det kommet fra? Vest. Det er der, det er. Det er der, det er. Det hænger sammen med vandet i vort liv. Og det vil jeg gerne kigge lidt på i aften. Fordi når du står mod øst, eller står i døren, så er der to ting, der sker. I første omgang, så kigger du mod døren. Ikke? Og i anden omgang, så kigger du mod øst. Ikke? Han fører dig igennem nordporten tilbage til døren, og så nu vender du mod øst. I den første, så har du ansigtet mod vest, og i den sidste, så har du ryggen mod vest. Når du står i begyndelsen af processen, allerførst, før alt det her begynder. Første vers, han førte mig tilbage til templets dør, og der væltede vand ud under templets tærskel mod øst. Gud, han møder os altid med hans ånd, hans overbevisning, hans nærhed. Fordi ansigt, det betyder hans tilstedeværelse og hans nærvær. Og han gør det så, at vi er ikke i tvivl om, at nu er det Gud, der vil gerne gøre noget i vort liv. Gud, han er blid. Han er respektfuld. Han vil aldrig nogensinde komme i dit liv og gøre noget, uden at vi giver accept. Så når han kommer, ligesom der står i Åbenbaringsbogen 3. kapitel, Jesus siger, jeg står ved døren, og jeg banker på. Okay? Han siger ikke, at jeg står ved døren, og jeg blæser døren ned, og jeg kommer ind, og du skal bare høre. Men nej, det er vores forældre her på jorden. Nej, det er ikke vores far i himlen i hvert fald. Vores far i himlen kommer som en blid spørger. Han kommer med vand i vort liv. Og han giver os hans nærvær. Han er til stede. Og det kan vi mærke. Og det er det, vi mærker igen og igen i søndag formiddag for eksempel. Når vi tilbeder ham, Helligånden midt i blandt os, så oplever man det der følelse, at Gud er os nær. Og det er derfor, det i løbet af en søndag formiddag, det er der, hvor vi stopper op, og vi opfordrer jer til at åbne hjertet og høre, hvad Gud vil sige. Fordi hans tilstedeværelse, hans nærhed, er tegn på, at nu vil jeg gerne gøre noget i dit liv. Og det er her, hvor vi åbner op. Okay? Fordi han er til stede. Han er der, hvor du er. Se, det er en anden side af Gud. Og det er, at han forlanger ikke, at du kommer et andet sted først. Han møder os der, hvor vi er. Så den spørgsmål, den forvirring, den vrede, den sårhed, hvad det nu er, han vil møde os der. Og det er så mange andre ting i livet, at folk siger til os, jamen hvis du bare tager dig sammen, så skal jeg nok møde dig. Hvis du vil bare gøre det først, så skal vi nok gøre. Gud han siger altid først, jeg møder dig først. Der hvor du er. Jeg forstår hvem du er. Jeg vil gerne at du oplever min nærvær. Jeg vil gerne at du vil opleve min styrke. Fordi når Gud er os nær, så viser han os, at vi har hans opmærksomhed. Okay? Gud vil at du forstår, at det du går igennem, det du har oplevet, det er vigtigt for ham. Og han forstår. Han har empati. Han er med dig. Det der er sket i dit liv, som var uretfærdigt. Det der er sket i dit liv, der har såret dig, skuffet dig, hvad det nu er. Det forstår han. Og han vil gerne møde dig der.
Du har hans opmærksomhed. Du har hans kærlighed og hans omsorg. Er det ikke fantastisk, at vi tjener en Gud, der vil vise os kærlighed og omsorg først? Jeg synes, der er så mange gange og så mange situationer i livet, hvor der er noget, der er krævet af mig først, og så får jeg gevinsten. Men vores far i himlen møder os med omsorg og kærlighed først. Han vil gerne før alt andet, at du ved, at han elsker dig. At han elsker dig. Det vil ikke sige, at så skal du tage imod det. Så skal du sige ja til ham, så skal du... Nej, hans kærlighed er ubetinget. Han møder mennesker med omsorg og kærlighed. Og så er det op til os. Men Gud, han kommer til os, okay? Så i første omgang, når vi er stillet foran døren, hvor vi har en mulighed, det er der, hvor vi møder den hellige ånd, og det er det, vi oplever så mange gange i søndag formiddag. At Guds ånd falder over os, og vi mærker hans nærvær. Okay? Det er simpelthen Gud, der giver en stor knus. Det er simpelthen Gud, der siger, jeg er her, og jeg vil bare gerne sige til dig, jeg elsker dig. Og jeg glæder mig til at være sammen med dig. Jeg er så glad for at være her. Okay? Du har min opmærksomhed, og jeg vil gerne gøre noget i dit liv. Og det er der, hvor vi siger, far, jeg åbner mit hjerte. Kom og gør, hvad du vil. Amen? Okay. Den anden side af sagen, det er, når man kommer igennem et proces, så har man fået en ny retning. Ikke? Nu har jeg oplevet et eller andet, lad os sige, at jeg bliver skuffet over et eller andet. Ikke? Og så jeg arbejder med det, og Helligånden arbejder, og jeg går igennem sådan processen, og jeg kommer rundt, og jeg får en ny retning. Og nu står jeg med øst, og jeg takker ham. Og jeg priser ham for, hvem han er. For det første, det sætter os i en position til at gå videre med en næste udvikling. Vi går aldrig stå. Er vi enige i det? Det er det vidunderlige med et liv og en vandring med Jesus. Vi går aldrig i stå. Ikke? Fordi han vil gerne fortsætte med at give os sejr og lægdom og helbredelse igen og igen og igen. Men i det øjeblik, hvor jeg er færdig med det proces, så står jeg, og så ser jeg med øst, og vandet det kører stadigvæk i gang med at flyde ud af templet. Ikke? Det vil sige, så står jeg ved ryggen mod øst eller vest. Men se, i den gamle testamente på hebraisk, der var ikke noget, det hed ryggen, eller en ryg. Det hed alt sammen skulder. Okay? Det havde simpelthen ikke et ord for ryggen. Det bruger i alle sammenhæng ordet skulder. Okay? Fordi det her, fordi skulder, det simpelthen det betyder, at du er i stand til at kunne bære noget. Du er i stand til at have ansvar for noget. Og du har fået magten. Okay? Så det vil sige, at du har gået igennem en proces, og du har vokset. Og nu har Gud givet dig en åbenbaring, og du forstår lidt mere, og du kommer lidt videre. Så kan du så bære ansvaret, og du forstår, at jeg har magten i den her situation. At det, der er sket i min fortid, skal ikke have lov til at bestemme min fremtid. Amen? Det er der, hvor vi står. Og det er der, hvor vi har... Det er der, hvor vi står med skulderen mod øst, fordi vi kan bære noget. Hvad betyder det i Guds rige at bære noget? Det betyder at holde noget løftet op. Det er en hænder løftet op. Det er en øjne løftet op. Det er et hoved løftet op. At vi simpelthen er i stand til at kunne se op mod Jesus Kristus. Op mod bjerget, hvorfra vores frelse kommer. Okay? Det er det, Gud vil i dit liv. Det er det, Gud vil. Han vil ikke have, at vi går bare rundt og siger, alt er godt, og jeg har ondt, men alt er godt. Alt er godt. Ikke? Nej, han vil simpelthen have, at vi er i et sted i vores liv, at jeg siger, selvom jeg står i noget, som er dybt frustrerende, jeg har stadigvæk magten og styrken til at løfte mine øjne, mit blik, mit hoved, mit ansigt, mine hænder, og prise ham. Det er det, der er så stærkt. Ikke? Det er der, hvor jeg tager ansvar, og jeg har magten. Jeg har fået positionen, jeg har fået kraften, og alle de midler, der skal til,
for at kunne bestemme over mit eget liv. Jeg synes, at der er mange mennesker, der føler i hvert fald, at de bestemmer ikke ret meget i deres liv. Og specielt følelsesmæssigt. Det føler, at der er så mange ting, der er sket i livet, at det er kastet frem og tilbage hele tiden. Og Gud vil, at du oplever, at du rent faktisk har den magt og den styrke i ham, at du får lov til at bestemme. Og den måde kommer vi igennem, og vi får, at vi får et sammenhæng i livet, at vi begynder at forstå vores liv. Jeg synes jo mere jeg vandrer med Jesus, og det er bare personligt, men jo mere jeg vandrer med Jesus, jo mere han finder frem i mit liv, jo dybere går han. Og her i det sidste, så er der kommet nogle ting til overfladen, hvor jeg tænkte, hold op, det vidste jeg ikke noget om, det har jeg aldrig tænkt på. Men så er jeg i en position, hvor jeg kan sætte to og to sammen, og det giver fire. Ik? Fordi der er så mange gange i mit liv, jeg sætter to og to sammen, og jeg kan ikke forstå, hvad det giver. Ik? Og jeg tænker, hvorfor Gud? Men jeg bare finder ud af, at igen og igen og igen, han tager det op. Han bringer forståelse og åbenbaring. Han fører mig igennem min proces, og han begynder åbenbart at tale ind i mit hjerte. Og det giver mening. Det giver mening. Okay, hvorfor er det så vigtigt med det her? Den her del af det, skulderen, som er styrket fra den hellige ånd. Hvad er det, det ser jo i Esajas, den 9. kapitel og den 5. vers? Det kan vi næsten alle sammen uden af. Kan vi ikke det? Hvad siger du? Jul. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skulder. Okay? Her, hvad siger du? Det er Esajas, den 9. kapitel og vers 5. Det er den store julevers, som vi siger. Ja, jeg kommer tilbage til det. Skriv ned. Dora, skriv ned for hende. Det er godt. Herredømmet skal ligge på hans skulder. Husk det på. Paulus, han siger, at det ikke er mig, der lever, men Jesus lever i mig. Er det ikke det, han siger? Okay, hvis herredømmet ligger på Jesus skulder, hvor ligger det nu? På os. Ja. Okay. Og hvad betyder det? Det betyder, at vi har fået den magt. Amen. I Jesus Kristus vil han føre os igennem. Vi behøver ikke være plaget konstant af alt det, vi har oplevet. Vi skal igennem processen, men det er Jesus, der gør det i os, fordi han har det på skulderen. Han har vundet, hvis I ikke er klar over det. Han vandt over døden, over helvedes magt, over graven. Og nu lever han i mig. Så det vil sige, at jeg lever i kraft af, at herredømmet er på hans skulder. Hvad betyder det? Det ord herredømme, som Esajas bruger, det betyder, at man er i stand til at kæmpe, at være vedholdende og være udholdende. Det er det, det ord betyder. Okay? Hvad betyder det? Og det ser vi mig, det ser jeg mig. Det, vi står midt i en kamp. Hvad betyder det, når Gud siger det, og det står i Guds ord, at kæmpe? Det betyder noget i retning af det her. At vi forsøger at være, eller vi prøver at blive den bedste, vi kan. Ikke? Hvis du udgiver os selv. Ja. At vi prøver at udvikle os. Vi prøver at vokse i ham. Ikke? Det er ikke et spørgsmål om, at vi kæmper for livet. Hvorfor? Fordi herredømmet ligger på Jesus skulder. Han har vundet liv. Amen. Det har jeg. Jeg har livet, jeg har sejren, jeg har alle de ting. Hvad er det så tilbage for mig? Det er at udvikle mig og blive det bedste, jeg kan. Ikke mere, end jeg kan. Og lad være med at misforstå det. Fordi Gud forlanger ikke noget af dig, som du ikke kan. Han vil bare gerne have det i dig, som han har lagt ind fra begyndelsen af. Fordi for ham er du dyrebar. For ham har du stor værdi. Og for os som fællesskab har du stor værdi.
For ingen har været igennem det, du har været igennem. Ingen har oplevet det, du har oplevet. Og når du er kommet igennem og har fået en åbenbaring af Gud og blevet styrket af ham, så er du i stand til hvad? At dele det med os andre. Og hvad sker det så for os? Vi bliver styrket. Ikke? Så heldigvis så er vi ikke alle sammen nødt til at gå igennem det samme ting. Ikke? Vi kan nøjes med at snakke med hinanden. Okay? Så vi kæmper. Vi er vedholdende. Vi er ihærdigt og indtrængende. Ikke? Vi holder ved. Vi bliver ved og ved. Vi opgiver aldrig. Og vi er udholdende. At vi er i stand til, fordi Jesus Kristus er i os, at vi er i stand til at klare det anstrengelse, der ligger foran os. Og det er her nogle gange, hvor man kan tænke, jeg står over for noget, som er for stor for mig. Det her, det er for meget. Og vil jeg bare sige, det er fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtigt, det kan du ikke. Hvad? Ja, det betyder, at indtrængende. Kan du give hende et andet ord? Ja, altså det påvirker. Ja, det er dårligt, at det ikke forstår ordet. Prøv at samle igen sidst. Jamen, at jeg er indtrængende, det vil sige, at jeg... Det er påtrængende. Ja, a little bit, incessantly. Jeg bliver ved, og jeg bliver ved, og jeg bliver ved. Jeg giver aldrig op. Okay? Okay. Okay, jeg vil fortsætte. Jeg vil fortsætte med det, som Gud har gang i mit liv. Jeg giver ikke op. Okay. Godt. Så det vil sige, at når vi står mod øst, så har vi skulderen mod vest. Det er havets brus. Det er den hellige ånd. Det er det dobbelt velsignelse. Fordi hvis du går tilbage til det oprindelige, og det har vi ikke tid til, men det var Ephraim, der var lejret på vestsiden. Og Ephraim, det betyder en dobbelt velsignelse. Det betyder arven for Gud. Vi er medarving med Jesus Kristus, skriver Paulus. Okay? Vi har fået det arv af Gud. Hvad er det, vi har fået? Er der nogen af jer, der har fået nogle penge? Nå, det var ærgerligt. Jeg håber, jeg møder den, der får alle Guds penge. Fordi jeg har i hvert fald ikke fået dem. Nej, så det er ikke det, vi snakker om, okay? Så det vil sige, alt det der tro med, at vi tjener Gud, og så regner penge ned fra himlen, det tror jeg ikke passer. Fordi det er jo ikke det arv, som vi snakker om. Det arv, som vi snakker om, det er Helligånden. Det er Guds kraft. Det er det, Jesus udgød over os. Det er vores arv. Det er vores dobbelt velsignelse. Det er alt, vi behøver. Og arven i den gamle dag, når vi taler om en dobbelt velsignelse, vi taler ikke om, at du får dobbelt så meget, som jeg får. Okay, bare så du ved det. Du får ikke dobbelt så meget, som jeg får. Det er ikke det, det betyder. At få en dobbelt del, det betyder, at du får arvens del. Okay? Og i gamle Israel, det fungerer på den her måde. Se en mand havde 10 sønner. Okay? Når han dør, så skal arven gives til alle 10. Ikke? Men den første født, han skal være arving. Det er ham, der får det dobbelt del. Så hvad gør det? Det tager hans penge, og det ganger det med 11. Og så første søn, han får 2 dele. Okay? Og han har den første født ret. Og det er det, Paulus skriver om i Romerbrevet. Han skriver om, vi har første ret ved Jesus Kristus. Vi er medarving med Jesus Kristus. Og det er det, Paulus refererer tilbage til. Det er det, han taler om. Okay? Godt. Så når vi er kommet dertil, så er det simpelthen Helligåndens kraft, det Jesus udgyder over os, som er vores velsignelse. Det er vores arv. Det er det, Gud har lovet os. Det er det, han har givet os. Jesus siger jo i indledning til undervisning om den Helligånd i Johannes den 14. kapitel, vers 12. Han siger, sandelig, sandelig, siger jeg, den, der tror på mig,
Han skal også gøre de gerninger, jeg gør. Jeg gør større gerninger end dem, for jeg går til faderen. Okay? Den dobbelt velsignelse er større end alle andres. Og det er det, Jesus taler om i Johannes 14. Det vi modtager, det som han vil udgyde over os, den er større end noget andet. Og Jesus siger, I vil gøre større gerninger end dem, for jeg går til faderen. Okay? Så vi kan gøre større ting i vores liv på grund af Helligånden. Og den kraft, der kommer fra vesten mod østen. Og det er den vand, som den er. Helligånd som vand. Det er altså Ezekiel, der bruger billeder. Han bruger det så i en måde, som er lidt anderledes, fordi når man plejer at tale om vand, så plejer man at tale om Gud selv. Men Jesus, han på flere forskellige tidspunkter taler om et levende vand, en kilde af vand. Men jeg vil bare nævne et par ting, som Helligånden gør for os, når vi er i den position. Den Helligånd, de renser os. Okay? Når du går i gang med et proces, og du står foran noget i dit liv, ligegyldigt hvad det er, det som vi som mennesker kæmper nok mest med, det er skam. De dårlige følelser. Det er følelser af manglende selvværd. Der er så mange ting, som vi kæmper med. Og det er det, vi oplever med Guds nærvær. Og den Helligånd, der kommer og møder os i den situation, at den begynder at rense os. I Hebræerbrevet, den 10. kapitel og vers 19, så står der, brødre, ved Jesu blod har vi altså frimodighed til at gå ind i helligdommen. Ad den nye, livende vej, som han har åbnet for os igennem forhænget, det vil sige ved sit jordiske lame. Og vi har i ham en stor præst over Guds hus. Lad os derfor træde frem med oprigtigt hjerte i en fast tro, beskænket på hjertet, så vi er befriet for ond samvittighed og med lamet badet i rent vand. Okay? Så han vil, at du forstår, hvor vigtig du er, og hvor dyrebar du er. Fordi det ord, som Hebræerbrevets forfatter bruger omkring lamet, det betyder simpelthen sikkerhed og tryghed. At når Guds ånd renser os, så er vi sikre, så er vi trygge ved ham. Og det er noget, som vi har brug for i livet, at opleve fysisk set. Ikke? Der er så mange ting, vi kan tale om åndeligt set, eller anden måde. Men tryghed, sikkerhed, det er noget, vi er nødt til at opleve. Det har noget at gøre med vores fysiske liv at gøre. Vi har brug for at opleve sikkerhed. Et tilstand, hvor man er uden for fare og fri for en ønsket eller ubehagelig situation. Det vil ikke sige, at vi kan undgå det, men det vil sige, at Jesus Kristus gennem Helligåndens kraft er med os. Så det vil sige, at vi kan stå over for hvad som helst i livet og være trygt og sikkert i ham. Og det er den fred, som Gud vil, at vi oplever i ham. Fordi det løser vi i velsignelse hver søndag, at han løfter sit åsyn mod os, og han giver os fred. Han kommer med hans fred. Vi er tryg, og vi er sikre i ham. Den tryghed, det er, at vi kan være rolige og afslappet i tillid til, at han er, hvem han er, og han vil gøre det, han har sagt. Okay? Det er det, Hebræerbrevets forfatter siger, når vi er badet i rent vand. Okay? Så det er en ting, som Helligånd som vand gør for os, som vi kan læse i det nye testamente. Det næste, det er, at det giver mig en oplevelse af tilfredshed. En tilfredshed. Vi som mennesker, specielt i vores tid, der er noget i vores kultur og vores måde at leve på, at vi altid vil forlange og forvente og vil noget mere. Ikke? Okay? Mere vil altid have mere i den kultur, vi lever i. Og der er
der er ikke så mange af os, der kan følge med. Vi møder folk hele tiden, og det er ligegyldigt, om de har store jobs og uddannelse eller ingen. Det føles som om, at det ikke kan løbe stærkt nok. Okay? Mere vil altid have mere. Men den hellige ånds kraft i mit liv gør, at jeg føler mig tilfreds. At hvad mere kunne jeg forlange af ham? Han har givet mig alt. Han har givet mig frelse. Han har givet mig lægdom. Han har givet mig retfærdighed. Han har fyldt mig med den hellige ånd. Han er min konge, og han kommer snart igen. Hvad mere kan jeg forlange? Jeg er tryg. Jeg er sikker. Okay? Hvad mere kan jeg forvente? Jeg har fået alle himlens kærlighed og herlighed ind over mit liv. Hvad mere kan jeg forvente af ham? Da han har givet mig alt. Hvorfor? Fordi han har gjort mig til en medarving med Jesus Kristus. Jeg har fået dobbeltdelen. Okay? Jesus han siger det på den her måde i Johannes 7, og vers 37-39. På festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig og drikke. Og den der tror på mig skal det gå, som skriften siger, fra hans indre skal der ren strømme af livende vand. Og det sagde han om den ånd, som de der troede på ham skulle få. For ånden var der endnu ikke, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort. Den der tørster. Det er dem, der længes efter noget. Det er dem, der er klar over, at vi mangler noget. Vi har ikke noget hele vejen hjem endnu. Okay? Jeg sagde før, at vi går aldrig i stå. Ikke? Fordi lige så snart han fører os igennem et proces, så er vi så velsignet. Og så fantastisk velsignet, at der ligger noget nyt, at vi kan gå i gang med. Ikke? Fordi tro mig, der er nok i dit hjerte for Gud at arbejde med i al evighed. Måske nogen af os lidt mere end evighed, men det må han tale om. Så det vil sige, den oplevelse af sejr, er der ingen ind på i Jesus Kristus. Fordi der er altid noget nyt, han tager op. Han tager det ikke op, før du kan klare det. Han tager det ikke op, før du er i stand til at håndtere det og forstå det. Men der er aldrig en ende på sejr i Jesus Kristus. Okay? Og det er det, vi tørste. Det er derfor, vi tørste. Vi længes efter noget. Vi længes efter det, som vil støtte os i livet. Vil styrke os i livet. Og det er der, hvor Jesus han siger, drik af det vand. Af den hellige ånd. Drik af det. Indtag det. Fordi det giver dig styrke, og det giver dig næring. Det vil sige, det som fremmer en proces, så der hvor du synes, jeg har ikke styrke nok til at gøre det, så lad Helligånden gøre det i dig. Lad Helligånden føre dig frem. Fordi det er det, der giver os et evigt liv. Ved I, hvad evigt liv betyder i den gamle testamente? Evigt liv, det betyder østen. Hvad står det i åbenbaringsbogen for eksempel? Jamen vi står rundt om tronen, og hvad gør vi? Vi priser Gud i al evighed. Vi tilbeder ham i al evighed. Okay? Det er noget, som er uden begyndelse og eller ende. Det er uden afbrydelse. Den er en helhed. Okay? Når Gud bringer lægedom og helbredelse ind i os, han forbereder os til at være hel igen. Og det er helbredelse. Okay? Det er helbredelse. Han gør noget, så vi forbereder på at blive hel igen. Og det er evigheden. Det, der blev brudt med syndefaldet, det genopretter han igen. Og den varer i al evighed. Okay. Vi kan lige nå det. Den første del af vers 3. Da mænd gik ud mod øst. Nu går han ud mod øst. Nu begynder vi at bevæge os. Ikke? Havde han en målesnor i hånden, og han målte 1000 alen, og lod mig igennem vandet, der nåede mig til anklerne. Det kommer vi ikke så langt i aften. Så.
Men sidste gang, så tager vi anklerne og knæene og hofterne og svøm. Men i aften, så vil jeg bare gerne koble de der to ting sammen, så du ved, hvad Helligånden gør i os. Fordi manden, han gik ud mod øst, og han havde en målesnor i hånden. Og det her, hvor mange af os i livet bliver bange. Begynder han at måle os? Fordi hvis han gør det, så har jeg et problem. Ikke? Så har jeg et problem. Og det er det, vi er så bange for. Hvorfor? Fordi fjenden har vendt det på hovedet i den verden, vi lever i. Og han har overbevist os om, at vi skal måle os selv mod hinanden. Og det er derfor, den verden, vi lever i, er skudt sammen, som den er skudt sammen på. At vores fremgang, at vores succes, at vores alt er målet mod andre omkring os. Og det har aldrig nogensinde været Guds plan eller intention for os. Når Gud måler os, så betyder det, at jeg strækker mig. At jeg strækker mig. Kan du huske, hvad Paulus han skriver i Filipperne 3:13? Jeg har endnu ikke noget for det, men det ene ting, jeg gør, jeg glemmer alt det, der ligger bag mig, og jeg strækker mig ud med det, der ligger foran. Det er det, han taler om. Okay? Vi jager efter det. Okay? Det er det, Gud er interesseret i dig. Han er fuldstændig ligeglad med alle omkring dig. Fuldstændig. Det eneste, han gerne vil se i dig, er den længsel efter at strække dig. Mod ham. Tag fat i ham. Ligesom kvinden, der lider blødning. Ikke? I Lukas 9. i kapitel 9. 8. 9. Og det står, at hun rakte ud efter ham. Og tog fat. Det er det, Gud måler os efter. Ja? Hvor sulten er vi? Hvor meget tørster vi? Hvor meget vil vi det her? Okay? Han har givet os alt. Ikke? Han har givet os alt. Han kan ikke give mere, end han har givet. Han gav sin egen søn. Okay? Alt er givet os. Han vil, at vi strækker os i vores fulde længde for at opleve alt det, han har. Hvorfor skal man strække sig? Har du nogensinde tænkt over det? Nej, det er det nok ikke. Men se, jeg havde ondt i ryggen her for halvandet år siden. Og dejlig kære Marianne kom til mig og sagde, Joe, du har brug for at se min kiropraktor, fordi han er rigtig god. Og det var han for rent faktisk. Men så kom jeg derude, og han tog et billede af min ryg, og den tog sådan her. Og så begyndte han at strække mig. Men hvad skete der? Ikke? Det modvirker det ømhed og den stivhed, jeg havde i musklerne. I ser, vi tror, at når vi strækker os, så bliver det svært og hårdt. Men vi finder ud af, at når vi strækker os, så kan vi rent faktisk slappe af. For første gang i flere måneder, kunne jeg komme hjem og lægge mig, og så uden smerte. Ik? Fordi musklerne blev simpelthen arbejdet med. Men det modvirkede den ømhed og stivhed, jeg har. Og det er det, Gud gør med os, når han vil, at vi strækker os. Han vil gerne lette smerten. For det er smerten, det hæmmer os og holder os tilbage. Så han vil gerne, at vi strækker os, så vi finder ud af, at vi kan så meget mere, end vi tror. Og den smerte, som vi kæmper med, som vi bærer rundt på, den skal ikke have lov til at bestemme over os mere. Fordi den ømhed, han gerne vil, at vi oplever, er, at der, hvor vi synes, det gik ondt, ikke af det ømt, lige der. Og han strækker os. Og hvad er det, vi oplever? Vi oplever hans kærlighed. Hans nærvær. Det er der, hvor vi oplever, at han er med os. At han vil beskytte os. Han viser os, at han er midt i smerten. Det er der, hvor han gerne vil møde os. Der, hvor man kan blive så stiv i musklerne, at man kan ikke komme videre. Han vil strække os. Hvorfor? Så vi kan begynde at bevæge os lidt. Vi kan begynde at bevæge os uden smerte. Fordi så er det rent faktisk ingen problem.
Det har vi nok alle sammen oplevet et eller andet tidspunkt, hvor vi havde ondt nogle steder. Så havde man ikke lyst til at bevæge sig. Man havde bare lyst til at sætte sig ned. Men lige så snart smerten er væk, så er det ingen problem. Jeg kan huske, efter den tid, der gik et godt stykke tid, og det sagde han også, det gik et halvt år, rent faktisk. Men jeg kan huske stadigvæk, den første gang, jeg kunne så gå hjemmefra ind på kontoret om formiddagen, det var simpelthen, det var dejligt. Uden smerte. Ikke? Det er det, Gud gerne vil, fordi han ved, at hvis, når vi kommer dertil, hvor smerten forsvinder, så er det ikke nogen problem for os at udvikle os. Så er det ikke nogen problem for os at vokse. Så er det ikke nogen problem for os at komme videre med ham. Okay? Målsnoren at modvirke ømhed og stivhed. Men det også giver os et billede af samarbejde med Gud og forsoning med ham. At vi forstår, at det er Gud sammen med os. Han er med os. Hvad er det sidste, Jesus siger til os? Gå ud i al verden. Gør disciple. Døb dem. Men, siger han, husk, jeg er med jer alle dage, lige til verdens ende. Aldrig forlade jer. Jeg vil altid være hos jer. Altid. Okay? Han er med dig. Han er med dig. Han arbejder sammen med dig, så at du kan opnå det, du drømmer om. Og den sidste, at vi oplever den forsoning, som der er, når vi vandrer med Jesus Kristus. At han fjerner al uvenskab og al uoverensstemmelse, som er opstået mellem os og vor far i himlen. At vi forstår, at vi er accepteret af ham, og han er vor ven. At vi er accepteret af vor far i himlen. At din far i himlen, når han ser ned på dig, så siger han ja og amen. Han siger ikke måske det, som din mor og far sagde. Han siger ned på dig, og han siger ja og amen. Det har vi været igennem før, men jeg har den nådeside. Jeg havde verdens bedste forældre. Jeg havde fantastiske forældre. Jeg var aldrig i tvivl om deres kærlighed. Men det kan ikke måles sammen med, når jeg er i min far i himlens nærvær, og jeg ved, at han siger ja og amen over mit liv. Det er bare det bedste. Så lad være med at tro, at det er på en måde, hvis man har oplevet en dårlig oplevelse, og det er en anden, hvis man ikke har. Nej, vi er alle sammen lige, og det er alt sammen lige så godt. Det betyder lige så meget for mig, at stå i min fars nærvær, og ved, at han elsker mig. At ved, at han har accepteret mig, og det har jeg sagt til dig før, men det var det største, det jeg sætter allerstørst pris på for min far. Og det er der, hvor jeg blev så en ung mand omkring den 18-19, hvor han begyndte at sige, hør nu her, Joe, du er nødt til at forstå. Jeg er din far her på jorden, men jeg er ikke din far. Din far er i himlen. Og han bliver din far i al evighed, og du er nødt til at begynde at rette din blik mod ham. Og det var det største, han gav mig. Fordi vi havde det så fantastisk godt, vi var bedste venner. Vi havde det så fantastisk godt, men han var villig til at sige, hør nu her, du skal forstå, at din far i himlen er din far. Og det er ham, du skal stole på. Det er ham, du skal regne med. Fordi han vil anerkende dig og give dig alt, jeg ikke kan. Han vil give dig den nærhed. Han vil give dig fortrolighed, tillid. Han vil give dig alt, du længes efter. Men du skal lade ham blive din far. Og det er den forsoning, vi oplever med Jesus, igennem Jesus Kristus. At vi virkelig oplever vor far i himlen som vor far. Amen.